Hej og velkommen til nyhederne. Jeg hedder Niklas Jørgensen, og det er nyhederne, ja. Der er fundet en indjørning nede i Kastrup. Det er ikke nyttig viden, det er spændende. Vi har en rapport med Anders Kirkegaard. Ja. Og her står jeg, Anders Kirkegaard, med et ægte eksemplar af en enhjørning. Enhjørninger! Så kendetegnet ved enhjørninger er, at de har horn. Et stort horn hver. Frederik, har ikke noget horn? Så er det jo ikke en enhjørning. Skal de have horn? Ja, det er det, der kendetegner en enhjørning, at den har et horn. Det er lige meget, det er en enhjørning. Tilbage til studiet. Nå ja, undskyld. Velkommen tilbage på Farmsag. Og en enhjørning har selvfølgelig horn. Ja, det har vi. Vi har fået nogle meget spændende billeder af en enhjørning nede fra Kastrup af. Ja, og her på billedet ser vi så en enhjørning, og den har selvfølgelig horn. Den er hvid. Den er utrolig flot. Afrika har lige opdaget et meget vigtigt ting. De har nemlig opdaget en magisk bøtte. Tager du en om dagen, behøver du ikke spise noget resten af dagen. Den er jo større som en ris, minder meget om ris, smager som ris. Jeg kan næsten som en ris. Vi har for nylig fået en nyhed fra Sverige om, at forskerne i Sverige har opdaget en ny vaccine mod kræft. Læs mere på vores hjemmeside tv2.dk.